Vi er i gang med at gøre sig klar. Det er Søren Dahl fra Hobro med Big Mama. Og var det ikke godt ind at køre med to i Vektor i røven med hinanden? Jo, og så synes jeg lige for at spille sådan en V-kalk her nok. Der får lige 4 turbo per mål. Så det vil sige, at den har ikke mindre end 8. Det er sindssygt. Ja, det er der har vi simpelthen Anja! Frøken Hurley. Jeg skulle nok tage hatten af for Anja. Det er en kvinde fanget i en mandesport. Hun gør det godt.